I'm the waste. Et eller andet dansk rap. Så, altså. Der var det Cypher, det der. Men skal vi høre noget Cypher? Er det Cypher? Bunker Cypher. Det er Bunker Cypher. Skal vi reagere på det? Introverts. Også i Mitchell. Er det sådan, man udtaler det, tror du? Jeg tror, skal vi reagere på det? Lad os prøve at reagere på det. Kom. Det ser det meget spændende ud. Med al respekt, en lidt ligegyldig video, så jeg skruer lige lidt her. Ja, mand. Så godt musik er det heller ikke. Giv ham en chance. Hvad skal jeg sige til det? Altså, men vi hyggede os med det, og vi snakkede lidt, og han snakkede rigtig meget endda. Ej, rul nu. Han har bars. Han har bars. Har han bars? Han har bars. Du ved. Har han bars? Ja, han kan sætte 4 bars sammen, der rimer. Han har lidt Yankee bars med noget Mars bars og Snickers bars. Han har nogle lidt sjove bars, men du ved, han kan godt finde ud af det, du ved, det er sådan. Men så var tiden til den helt store finale. Men vi skulle overraske ham med det. Og hvordan gør man lige det? Hvis du lige kommer udenfor, så skal vi reagere på noget, men du må ikke se det. Jeg må ikke se, hvad det er. Nej. Okay. Og nu skal vi overraske ham med det her musikvideo. Hold lidt med. Jo, tak. Jeg var sådan lidt, hvad siger han til det? Vil han grine, eller vil han græde, eller vil han være lidt sur over det? Der er en ting, vi lige skal have vide her. Nu skal vi reagere på den her. Jeg fandt den. Så reaktionen, den taler for sig selv. Nu skal vi reagere på den her. Jeg fandt den tilfældigvis. Den her musikvideo. Wow, så... Well, let's go. Kender du noget til den? Jeg har en idé om... Det var ikke lige nok at overraske ham, selvfølgelig. Man skulle også lige lege med på, at man slet ikke ved, om det er ham. Nå. Ja, Royalty, ja. We in the house. Ja, lad os tjekke den ud, mand. Bossyr Rax. Ja, det er de gode gamle dage. Ja, hvem er det? Det ved jeg faktisk ikke. Selvom han tydeligvis ved, hvad den video handler om, og hvem der har lavet den, og alt muligt. Ja, det er mig, der... Er det dig? Ja, det er mig i videoen, ja. Jeg laver musik det rigtigt, og jeg... Men ret hurtigt, så bekræftede han, at det var ham. Er det virkelig dig? Jeg har holdt det hemmeligt for dig. Nej, det har jeg egentlig ikke. Det har jeg egentlig ikke, men jeg har bare sådan... Og derefter så snakker vi bare om musikvideoen. Jeg har holdt en pause med alle de sange her på tiden, så jeg tænker ikke så meget på det. We talk about royalty and loyalty, royalty and loyalty, royalty and loyalty. We talk about royalty. Hvad den handlede om. Men altså, hvad er meningen med musikken her? Eller det her musiknummer her? Musiknummeret? Hvad betyder royalty? Det der vil sige der. Hvorfor den hedder sådan, som den gør? Prøv at læse det. Hvordan vil du læse det? Royalty. Ja, royalty, ja. Det er egentlig, det er selve egentlig 2 ord sat sammen i en. Det er meningen, at du spurgte mig faktisk tidligere i starten, det der med det der navnet Cozy Rex, jeg ved hvad det var. Cozy Rex, det var egentlig også 2 navne sat sammen, Cozy og Rex, det er så den sidste del af Rack i Shadrach navnet. Men ja, det var min kunstnernavn før, da jeg kaldte mig selv for Cozy Rex. Og så udviklede jeg mig til at, så blev jeg så Ashton. God! Men jeg plejer at lave sådan nogle ting, hvor jeg sætter 2 ord sammen og gør det til 1. Det gør jeg
meget tit. Så ordet loyalty, det er egentlig royalty og loyalty sat sammen. I'm the nicest. Spit in the process. Everything. Og mange andre ting. Hvor mange forsøg tog du? Hvor mange forsøg det tog mig om at Jeg tog ikke første forsøg. altså at indspille sangen. Ja. Nå, nej, overhovedet ikke. Det tog et par gange. Sådan, måske jeg indspillede lige, jeg tror jeg indspillede først omkvædet, og så indspillede jeg lidt af første vers, og så kom jeg en anden dag og indspillede resten. Det er nogle gange ikke altid, at man lige kan, indspille det hele på første dag, fordi det ikke... Det skulle være perfekt, du. Jamen, for nogen, altså mig, jeg er lidt af en perfektionist, jeg kan godt lide, at det er sådan ordentligt, så nogle gange, hvis jeg ikke lige kan lide, hvordan det lyder, så vil jeg gerne lige lave det om og sådan noget. Det er også der er mange, der er sådan, men specifikt mig, der går meget mere op i det. Så det tog lidt længere end at indspille den der, for eksempel. Har du mødt min bror før? Det er ham, der er med i videoen der. Er det ham der? Han var lidt camera shy, men ja, det er ham. Så ved vi, at du kan rappe, altså. Vi takker. Ja, Vi, takker fordi så med. Er det ikke det? jo, Og ja, tak ses. fordi jeg lige måtte komme forbi, Thijs, og lige være med på din kanal Jo, tak. og sige hej til alle sammen. Der. Tak for, at I så med her. Like og subscribe, hvis du kan lide den her video. Yeah. I've been swimming through my plans, got no time to waste.